nogle gange problemer med, at dit wifi-signal ikke er så stærkt overalt i dit hjem, så bør du lytte med her. En god wifi-forbindelse er en vigtig del af det at føle sig hjemme. Det skal være ubesværet at streame musik, se tv eller bruge sociale medier, uanset hvilket rum du er i. Men måske oplever du, at dit wifi-signal ikke når helt ud i alle rum. Det kan f.eks. være, at billedkvaliteten på dit smart-tv er dårlig, eller at internettet er langsomt, når du bruger din tablet i soveværelset. Det er nemt at gøre noget ved. Wi-Fi Boost kan være den rette løsning for dig, hvis du bor stort, hvis dit hjem er i flere plan, eller hvis du har begrænset mulighed for at placere routeren optimalt. Wi-Fi Boost består af to ledningsfrie booster, også kaldet extendere. Den ene kables sammen med routeren, mens den anden placeres trådløst et andet sted i hjemmet. Her er det vigtigt at nævne, at boosteren ikke skal placeres der, hvor signalet er forringet. Boosteren skal nemlig være inden for en vis rækkevidde af routeren, så den kan forlænge signalet ud til resten af dit hjem. Du bør derfor placere boosteren et sted, hvor signalstyrken er god. Skulle du have brug for det, så kan du altid tilknytte flere boostere. Den tilhørende app hjælper dig igennem installationen af Wi-Fi Boost, men har også andre smarte features.